astronomical challenges. Man kan få en emote og lidt forskelligt ved at klare noget. Hvad er det, man skal der? Ikke at vi kommer til at lave det i dag, men altså... Dance with the Act. Astro Hits, jeg ved ikke, hvad det er for noget. On stage. Og man kan se dem her, okay. Okay. Så får man en emote. 4 dage, okay, det er sagtens. Fordi i dag... Jeg har helt forkert skin på, det må jeg lige fixe. Der er simpelthen udkommet Troll Escape 3,1 hedder det. Og det har noget Pokémon tema. Jeg har ikke spillet det endnu. Det er det optaget før. Jeg er lidt spændt. Er du en af jer, der skrev, at det er udkommet? Jeg har gået og ventet på det. Så sådan her den sidste uges tid, der er stoppet med sådan at kigge. Jeg var inde og kigge sådan jævnligt. Og så lige pludselig var en af jer, der skrev, hey, det er faktisk udkommet. Det skal vi spille. Det er 3,1. Jeg ved ikke, hvorfor det hedder 3,1. Om det er, fordi han så tænker, så fremover skal det 3,2, 3,3. Om der er en mening med det hele, det ved jeg ikke. Men det hedder det. Sådan er det. Og de to andre maps, de var mega gode. Så jeg håber, det bliver lige så godt. Men yes, lad os komme i gang. Iskår. Altså. Skal vi? Ja. Altså, det, der er du nødt til at lige stramme op. Ja, men jeg var... Så, men, det er lige meget, hvad fint du er. Bare er du en af dem. Det er fint. Det har altså noget Pokémon-tema. Det er lidt spændende, synes jeg. Det glæder vi os til. Ja. Skal se mange Pokémon. Og kan vi have lavet nogle Pokémon'er? Det gør jeg. Så er så mange, at du kender. Jeg kan nok dem alle sammen. Så jeg er ud. Skal så her. Vi skal vælge vores første Pokémon, Isko. Oiha. Der er det, at skal vi bare ud her? Og der er låst. Okay, vi, nøj, det er rigtigt. Det skal man altid i spillene. Man skal lige hente tasken. Det her må være oppe i heroppe, så. Den plejer altså at være på værelset. Eller hvad? Jamen, var det vores værelse op? Ja, er det den her? Ja, det var den der. Jeg ved ikke, skal du have den også? Eller er det nok, at jeg bare taget den? Der er stadig... Hvad er søren, der er stadig låst? Skal vi finde en nøgle eller sådan noget? Jeg står ingenting. Jeg tror, vi skal måske finde en nøgle til at komme ud, eller skal vi finde en anden vej ud? Hvis du kan interact med noget, så skal du nok gøre det. Det kan jeg gøre med de tre hernede, nu kan jeg ikke gøre det efter. Er det en dør, det her? Wait a minute. Der er en dør, man kan åbne her, men der er ligesom en reol. Kan man gå ind i reolen? Skal jeg have vores Pokémon, jo? Ja, det er også det. Det ud af rummet først. Ja, det er rigtigt. Jeg tager lige minimap af, bare lige. Hvis der nu er et eller andet hemmeligt noget, man ved jo aldrig. Jeg skal interagere med de her hårde boller hernede, men jeg kan kun gøre det én gang, og så kan jeg ikke mere. Okay. Dem her? Ja, dem kunne jeg trykke E på. Jeg åbner den. Den sagde lige en lyd der, gør den ikke, fordi du har trykket på dem alle sammen. Ligesom der er en... Der er et eller andet derinde. Man kan sådan se over det. Man har lyst til at snyde, men jeg tænker stadig, det er lidt for tidligt. Ja. Det trækker det bliver lidt senere. Hey, what? Wow. Jeg går ud fra den. Nej, ja, det er sikkert... Det er så om ind i dag. Har den tom? Man kan åbne den, tror jeg. Ja, den er der. Ja. Og er der sådan en knap? Og så er der en rift her, så kommer... Wow, okay. Okay. Der er 4 numre. Gem på mappet. På mappet. Vi er nødt til at finde dem alle sammen for at kunne indtage det deres level. Shit. Men er det sådan... Vi ikke... Professor Oak, mand. Wait, jeg vil have Squirtle. Wait. Jeg skulle tage Bulbasaur. Nej, wait. De sover sgu alt. Okay, vi får ikke... Det skulle vi blive snydt. Jeg vælger ved anden herover. Jeg er nede og bader sammen med enerne. Jeg kan ikke vælge dem. Vælger dig! Hvad? What? Hvordan er der kunne gøres, når man kun har et inventory-spot? Ja, det er svært, jeg kunne. Hvad er det? Jeg tror, det første er bare tilbage nu. Okay, man dør bare. Never mind, okay. Så... Jeg fanger Pikachu! Er der en Pikachu? Wait, what? Jeg tog det. Wait, det er Pikachu! Pikachu er stærkere end mig. Ja, okay. Jamen, jeg tror, du... Nej, jeg løber. Wait. Jeg har fanget Pikachu. Jeg røg videre. Vi samtidig. Hvor? My name is Roku, show me your strength. Hvad er fanden du ind? Og du her også. Når vi skulle fange Pikachu. Det er on. det er Onyx. Wait. What the fuck? Spawn. Der er en discounter på, det er da ikke skide godt. Foran der skar. Okay. Er der draft os? Wait, hvor er den anden af? Den kommer der. Okay. Har du også skar?
Sådan der. Okay, så er de hvorfor er der sådan nogen her? Kan man hoppe op på ham? Se nu, nede i den helt lort indtil hjørnet, hva'? Ja, og så kommer det sådan med nogle traps. Jeg prøver lige at bait dem, bare lige for at tjekke, at der ikke er et eller andet. Jeg tror ikke, det er. Nej, jeg tror ikke. Og prøver ikke, der er noget her, vel? Nope. Jo, er det en... Wait, hvor er han? Er det rent? Ja, kom videre! Okay, du skal... Okay. Wait. Og så skal man igennem flere gyms her. Okay, fedt. Nej. Skal jeg? Jeg prøver simpelthen at græne ud med, hvem skal den næste her imens. Du lige struggler med dit chef. Okay, så skal jeg her. Find en måde at fjerne barrieren på. Jeg kan fortælle dig, at jeg struggler til at finde ud af, hvad fanden jeg skal herover. Jeg har fundet en knap. Den kan jeg ikke trykke på. Eller hvad? Tryk på den. Nej, det er sådan, nej. Det er en dårlig knap. Ja, den lyser orange, så kan man kigge. Ja, det kan godt være, den har registreret eller andet, jeg bare ikke... Velkommen til Misty's Gym. Vi skal finde en måde at disable barrieren derpå. Den er ikke engang tjekket. Man kan godt, du lige er dødelig. Er Peteren for capture? Det må være et eller andet. Der er en knap herom. Ja, der er en knap nede i vandet her, Isko. Nothing happened. Ja. Der skete ikke noget. Nej. Så kan man trykke på den anden knap nu. Den er grøn. Ja, så trykker du på den. Den fjerner... Ja. Du. Så fjerner den noget barrieren. Skide godt. Og så er der is her også. Hvor? Ah, det er også bare en death barrier. Jeg føler, man skal ind til Misty der. Jeg tror du skal den der stjerne Starmy der. Den har sådan et eller andet ting i midten. Jeg tror måske den skal pickaxe den på vejen. Jeg ved bare ikke lige hvad der skulle. Wow, okay, det var dårligt. Ja, det er teamwork det der, Isko. Og var en eksplosion der. Jop, der får sådan en barriere under den. Det var det, man skulle. Nå, det er nu den anden barriere også, ikke? Nu skal du hoppe direkte over. Så er det faktisk meget nemt. Okay. Makes sense. Så burde det være et stødgym nu. Well done, that wasn't easy. Nej, det var faktisk lidt svært. Wait. Oh my god. Er det et for... Tilbage igen? Wait, skal man dø? Nej. Altså, jeg har faktisk ikke glemt, at det var Toadrun, hvis... Ja. Hvor fanden skal... Det begynder at blive lidt fornemt. Ja, hvor fanden skal man stå her? Og lige her. Og der! Så her. Og, hvad er det her? Okay. Men der er stadig ikke... Hvordan kommer man derovre uden at dø? Man stoler på mappet, så går man bare. Jeg har stadig boost! Jeg kan hoppe over, hvis jeg stadig har boost. Nåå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 å
mistet bussen. Kan du huske det der irriterende puzzle i Pokémon, hvor der er en masse sådan skraldespande? Nåååå. Åh nej. Ja, det kan jeg godt, uheldigvis. Ja, jeg står og kigger på det. Nej. Så er det... Okay. Så er det, jeg kan huske... Det er noget med, den er altid ved siden af, ikke? Ja, den... Der. Jo. Så hvis du finder den rigtige... Hvis man får den fanget i hjørnet, så er den... Eller 50% chance. Prøv ikke. Der er en her. Okay, så prøver vi at se, om den her så er den næste. Så forsvandt der. Jeg prøver en lidt. Jeg prøver lige igen. Der. Og... Okay, det var det. Okay, så prøver lige den... Hvad fanden gjorde vi? Jeg tror det var... Jeg tror bare, den var langt om at rige sig første gang. Pump gym. Pump gym. Kan vi spille musik og her? Only lot solos. Hvad sker der her? Play the song with the left button. Reset with pressing both buttons. Hvad for en sang skal vi spille? Er der en astro, der er musik et eller andet sted? Ja, den dør her. Den er låst. Er det en Pokémon-sang eller hvad? Ja, men man skal jo nok ikke kunne den i hovedet. Hey, her. Okay, ja, her. Okay, så kan man høre, hvordan den lyder. Okay, så reset. Okay. Skal lige reset, inden du starter, ikke? D.
Der står ikke noget med det firkant eller rund, vel? Ikke på den her. Nej, jeg tror ikke, den er forkert. På net. Oh my god. Og det er den her, det er den her del af den rigtige. Det kan. Og man kan slå på den også, man kan ikke hoppe på den. Okay. Skal man lige spille? Det er træls, man skal spille den hver gang. Kan jeg prøve lidt lyd? Ja, du skal prøve at sige, hvad du trykker, så kan jeg lige tjekke, at du tager rigtigt, når det er. Og det lyder heller ikke rigtigt. Okay. Okay, det er okay. Og så er det, hvad var det efter A? F. Og G. G. D, D. Ja. C, A. Ja. Hashtag C. Den der hashtag C lyder meget mærkelig. A-hashtag. Okay, så okay, nu har vi den. Det var sgu da rigtigt. Det er da helt rigtigt, det der. Det kan være, den har åbnet den. Det kan også være, den har klaret, mand. Det kan være, den har åbnet den. Nej, den er her, den der ting, der skulle åbnes. Nå, jamen hvad med den her dør, der var herovre? Den er stadig låst. Altså, det lyder rigtigt. D-D-C-A-hashtag-C. Det lyder også helt rigtigt, når man spiller det. Så hvorfor tæller den ikke? Den er låst. What the fuck? Det er ikke god nok til at spille det. Prøv bare at trykke på den der. Okay, prøv at stille dig derhen og kigge. Altså. Den er åben nu. What the hell? What the fuck? Okay, man skal... Jeg skal bare vise dig. Jeg har ingen idé. Det går... Nej, han trykker for nær... Okay. Fair nok. Level 6. Men der er ikke noget gym her, der er bare en Jonesy. Det er faktisk mærkeligt, at Jonesy har været alle gym leaders. Det synes jeg, han har travlt. Det har han havde. Ej, Misty var der også, ikke? Ja, det var det. Ja, det var nok Jonesy, der var bare med Misty, jeg ved ikke, hvorfor. Feminin Jonesy. Bag nogle dem her. Wait. Okay, hvad er det her? Hvor er du henne? Jeg er i et eller andet rum. Okay, jeg prøver lige noget. Dødt. Okay. Dødt. Og man kan godt købe. Nej, det kan man ikke. Der er bare en trap her, føler. Fuck, jeg fik et chok. Han hopper på dem. Er det en ting? Hopper han på dem? What the fuck? Okay, så var ud i ræk, man skal bare hoppe på dem, i stedet for what the fuck? Okay, vi tænker, der var en ting, man kunne det. Eureka and Victory Bell! Altså, i normalt spil, der skal man bruge cut for ligesom at komme ind til, men det skal man om bare det her. Nej, hvor ser den døb ud. Wait, da jeg har fundet et hemmeligt tal. Man kan trykke E. Yes, what can I do for you? Jeg skal lige... Den der. Så skal jeg lige stå 9 her. Der er den. Nej, det var den 0. Det var forkert. Der er der. Så har jeg skrevet 9. Jeg trykkede på ham, og så skrev han... Så sagde vi det der til den, så kan du trykke igen. Lille cherry, det er sådan en kirsebærtræ. Noget kirsebær-agtigt det her. Ja. Har du fundet det? Hvor er du henne? Jeg har taget det. Hvor var det henne? Det var det der. Nah, okay. The pot and fertilizer. Har du et træ? Jeg har ikke noget træ. Vil du plante træet? Ja. Yeah. Ja, og så skal vi fø... Nu har jeg plantet den. Hvordan... Fertilize det. Du er sgu klog. Jeg er lige... Planteeksperten her. Ja. Fertilize tree. Så skal de jo sikkert vandes. Så der går jeg lige over, der er nemlig en fontæne herovre, der skal man sikkert have noget vand. Gør du det? Jeg tror jeg tog det. Gjorde du. Godt. Så plant det træ. Yes.
Wait, what? What? Der er så spredt. Okay, der er planter. Træet vokser. Træet er blevet stort. Ja, hvor er du henne? Ja, jeg kom først videre der. Nå. Oh no. Der boks der. Ja, hop ud. Du skal nok også se den ligesom mig, at den skruer. Ja, okay. Ja. Åh nej, den lavede et hul i... Skal man gå ind i den der? Jeg døde bare, vi prøver at gå derhen. Der er sikkert en anden vej ud, og hvor er den så hen? Hvordan kan man gå tilbage til... Ah, wait a minute. Hun vil tilbage i tiden. Tror du, man skal længere tilbage? Oh, so clever. Wait. Okay, den havde jeg ikke lige forventet. Jeg troede, man fik... Jeg troede, man fik mere fart på. Ja, det er lige godt. Lige prøv... Nej, det ved jeg ikke engang. Tjago! Du. The best trap. Pisse. Så var der en måde, man kan man ligesom kan få den der tilbage igen. Den hurtige effekt. Så må du lige gå videre og se, om der er noget. Hvorfor var det... Du tænkte simpelthen, det var smart, at det var mig gør det. Ja, du er the best, Disco. Men mindre jeg lige pludselig kan flyve, så kan jeg ikke gøre det der. Sådan her, og så... Så var det godt, det der. Wait, wait! Oh, jeg fik stadig... hvordan... Hallo, hvordan... Wait, jeg baitede den med... Hvordan fanden gør det? Ja, okay, det skal man, ja. Højre side. Ja. Oh my fucking god. Eller hvad? Altså, der var en... Han kørte en portal derovre. Ja. Wait, hvad var det, man skulle? Men det er Koga. Det er jo... Wait. Det ser ud til at være farligt, hvis man nærmer sig der. Det er også sådan, det er i gymmet i spillet. At der er sådan en masse usynlige veje. Ja. Det, kan du solve the puzzle? Jamen det er det, vi prøver lige så meget på her. Den her vej. Ja, nej. Her, måske. Nej. Brain. Kan du også hoppe op? Kom om, bare det her. Hej! Skal vi nakke dig? Nej, skal vi ikke. Hvad kom? Nej. Solve the puzzle. Er det noget? Altså, jeg føler da, at vi har solvet den nu. Men finde vejen oppe, hvis du tænker, så kan det være, at man kommer igennem det der ud. Nå. Puh. Ja. Big brain? Ja. Vi hopper sådan lidt om bag ham der. Så er der sikkert hul i, eller hvad? Jeg tror, man skal hoppe til sidst. Fucking ill. Jeg kom igen. Men jeg ved ikke, hvorhen, altså hvor langt den var. Nej. En gang til. Jeg kan lige Oh my fucking god. Det er ikke der. Nej. Det er sikkert det andet uge. Men du kan så kan du hoppe for den her, der er lige her. Den går hele vejen herhen til jer. Så du skal løbe ned den her. Til venstre for dig. Åh, den er vej. Hvor skal man... Skal vi så en over? Ja. Det var for tidligt. Okay, ja. Yeesh. Og så kunne jeg løbe hele vejen her, eller hvad? Nej. Du skulle hoppe til sidst, skulle du ikke? Det går, jeg hoppede til sidst for en sikker skyld. Hvordan fuck lavede du det at hoppe der? Jeg var lige... Please... Fucking hell, det er ikke den vej. Oh my god. Der er ikke noget skjult her, vel? Jeg kan ikke lige se, hvad det skulle være. Hvad nu? Wait. Ah, okay. Ja, det er herovre, det er herovre. Nej, det kan der hoppe. For helvede. Åh, oh my god. Ikke ind i midten. Uenighed. Man skal hoppe til sidst. For helvede. For helvede, jeg er dårlig. Jeg er virkelig, jeg kan ikke... Hvad sker der? Sådan der. Og så... Jeg vil lige løbe ind i midten. Det skal jeg være med. Sådan der. Og så er det her. Okay, vi skal til... Hvad skal man... Jeg ved ikke, man kan... Der er nogen, man kan løbe på, og nogen, man ikke kan. Dem her kan man løbe på. Jeg ved ikke, om man kan løbe på de andre der, dem der ikke var, men jeg vidste bare, jeg dør, hvis jeg kan ud der. What the hell? X. Hvorfor blev vi teleportet?
Ja, det ved jeg så ikke. Ja, præcis så. Jeg forstår ikke helt, hvorfor vi bliver tilbrugt. Nej, det forstår jeg ikke. Der kan man ligesom ikke komme igennem uden dø, føler. Ej, sorry. Hvad med den her? Hvad så, sorry? Oh my god, den flyver rundt. Det var ikke... Skal man tilbage igen? Nej, what? Wait! Den leger med os. Ja, det gør den da. Hvad fanden er det her fra? Just kidding. Om det er det sidste. Om det er det tjek. Jeg ved ikke lige hvad. Ja. Eller hvad? Og det her vi kom fra. Nej, det var det ikke vel. Yes. Hvor fanden er du henne? I starten. Spawn. En pokeball. Men der er ikke. Altså vi har rigtig fundet nogle af de der hemmelige tal ud af den ene der. Hvad gjorde du i starten? Der var sådan et hul ned i jorden. Nå, der kunne man ikke gå hen tidligere. Nej. Jeg er godt nok lidt trykket den på Pokéball. Ja, lige lidt. Oh. Ja, de skifter sådan lidt. Wait, what? Men man skal jo kunne huske den der. Der er også en Pokéball her, hvorfor er der det? Der er også en Pokéball derovre. Nej, det skal man heller ikke. Der er et tal her, der hedder 6. Åh, fræk, du snakker til mig, Isko. Jeg skår den ned. Ja, man kan ikke rigtig gå ud på græsser eller. Nej, det er også det. Need to find it. Det kan jeg mig ikke komme ind på græsser. Nej, jeg prøver lige at smadre muren af, det ser rigtig dumt ud. Jeg kan godt have et hul ned. Nu skal jeg bare sådan her. Hvor hopper ned i midten herovre. Hui. Ui. Så man skal her prøve at hoppe ned. Hvad sker der så? Wow! What? Hvad? Jeg ved ikke om det var min bold der ramte det. Hvor fanden? Hvad er der med Mew? Hvor fanden? Jeg løb bare direkte ud af kanten. Jeg synes ikke jeg kunne se noget der. Jeg har ikke ramt den der anden pokeball derovre, vel? Nej. Nå, men der er noget med, der er en Mew, så meget ved vi da. Men... mere ved vi heller ikke lige. Oi. Jeg har ramt den igen, tror jeg. Hvor hende ramte du? Nå, vent, jeg tror bare, det er fint, når vi kommer hertil. Nej, hvorfor? Der er ikke nogen Mew her. Nej, det er rigtigt. Jeg føler, det er noget med de der pokeballs at gøre, men... Den rammer, det er sådan lige under den der... deromkring-agtigt. Det er derovre omkring. Okay, så må jeg pokke derovre. God start. Wow. Hvem falder først? Gør jeg. Der er ikke noget plads. Ej, fuck. Wait! Jeg er fandme Mew! Er det hernede? Du er nede i den anden pokeball, der hopper jeg bare ned i vandet. Kæft. jeg har fundet Mew. Han så min bold bare råd derhen. Yes, han var bounced. Wait, jeg dræbte Mew. Dræbte du Mew uden mig? Ja, yeah. Se, det er lidt uheldigt. Hej, velkommen til. Mew var lige her, så havde jeg en dåse. Og så ej, det er jo lidt uheldigt. Den er låst nu. Wait. What? Hey! Hvad? Vi gjorde det, det er Mew. Kan du se, hvor døberen ser ud? Fuck, what the... First if you want to go to level 13. Så skal vi sige farvel til Pikachu og Mew. Vel. Ja, de er simpelthen meget døbe alle sammen. Du har også lidt døbe. Har du sagt farvel nu? Ja. Det var godt. Så går vi videre her. Isko. Det er mit yndlings, det her. Det er lige dig. Der er en barriere. Lige sådan. Det var ikke langt nok. Man kan også se, at der er en. Ja, det skete der ikke noget ved. Yeah. Skal man bare hoppe så langt? Men man kan også hoppe for langt på den der. Det er det der, jeg tænker. Hvis det er bare fuld længde, så er det fint nok. Ja. Yeah. Wait a minute. Oh, wait, den på noget.
Hvor er du henne? I am over here. Hvordan kom du derover? Det mener du ikke. Men jeg ved selvfølgelig ikke om det er rigtigt. Åh, jeg har lige ved at dø af trap. Fucking hell. Det mener du. Hvordan kommer du ned og baiter trap, når man kan lande bare, i... Bare lande noget. Ja, bare lande noget. Ja, okay, jeg klarer den. Jeg klarer den. Nu kommer jeg hen på nummer 2. Okay, så skal du... Skal sådan noget længere... Og så skal du sådan... Ja, det er svært at forklare, hvordan du skal gøre det. Prøv lige at gøre det, så må jeg lige se, hvordan du gør. Du skal nå at løbe lidt mere, så impulsen er længere bag dig, når du hopper. Wait, er der to huller herovre? Der er et hul under mig også. Er det ikke? Jo. Hvad er det dernede? Der er en portal. Nå, det er så sikkert, at man kan komme af med en fejl, så dør man sikkert ved den. Det er den portal, jeg kunne høre her. Ah, okay. Oh. Ja, ja, ja. Så skal du ned på de traps, der er nede under dig. Men du skal sådan ned imellem to af dem, så du kan nå at bait den begge to. Sådan! Men altså, ja. Nej, det gjorde der jeg ikke. Der er en knap derinde med, tænker jeg. Det er ikke også lidt for åbent lys, at man... Jo, men vi skal nok trykke på den, for at komme videre. Det kan godt være. Nu prøver jeg lige at gå derind. Der skete... ingen? Altså, den skiftede farve, så der skete noget. Den åbnede sikkert... Åh, der er portal eller noget. Ej, den dør man sikkert ved. Hvor? Nej, den virker bare ikke. Wow. Den dør man ved. Hvor? Den gik sådan tilbage. Hold noget. Fuck, jeg er smart. Øj, jeg er smart. Ej, 200 IQ. Du skal hele vejen tilbage til det sidste næste level. Og så skal du ned i den der portal der nede under dig. Ja, den overvejede jeg også, men så tænkte jeg, det skulle være for dumt. Ja, det skulle du. Ej, der er jeg ikke klog. Hvad kommer man? Oh my god. Der skal forbi de der speed ting. Ja. Øj, der kommer forbi den. I sgu, så er problemet. Hvad er problemet? Skal jeg bait ting, eller? Nej, det problemet er, at nu er der de der koder, man skal, eller tal, man skal bruge. Vi har kun to af de fire. Der er lige... At vi lige tjekker, hvad han trykker ind på. Så vi skal da klare det hele igen. Jeg venter på dig her. Jamen, jeg er lige om lidt. Ja, ja. Hej. Hej. Jeg vil drikke kaffe her. Nå, okay. 1965. Ja, det er forkert nok. Den der. Og... der. Der. Okay, så, okay, men det var det måske. Okay, det troede var et level mere. Det var det simpelthen ikke. Vi har... Åh, jeg savner Chuck Jocks. Det er stadig mærkeligt med. Og her er alle Pokémonerne. Victory B. Kan du egentlig alle navne på dem her? Alt det mere? Den har jo så lige sagt navnet på den der, men altså. Ja. Yeah. Så er den der... Jeg kan lige godt høre. Der er i hvert fald Mew og Pikachu, ikke? Så ja. Der er Starmie. Ja. Så er der... Er det Raichu, det der? Ja. Yeah. Er det, du skal forestille? Ja. Yeah. Den er ikke så... Det er nok den der grimmeste af dem alle sammen. Ja, så er der... Så er der den her over, det er selvfølgelig Lama. Det er Lamaen, ja. Ja, og så er der den her, den kugle... Victreebel, eller så mangler du en mere. Ja. Den der, det hedder... Den hedder... Jeg kan ikke huske, hvad den er. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Weezing. Du mangler også en mere, Isko. Weezing, det er rigtigt. Hvad? Du mangler en mere. Har du mangler en mere? Bamsen? Nej, du mangler en. Nej, en Pokémon. Fader? Jeg kan finde, at fylder hele rummet næsten, men okay. Nåååå! Phoenix! Phoenix, eller noget. Ja. Og jeg så bare som sådan. Ja, det gjorde jeg nemlig også først. Jeg havde lige kæmpet, det var det i starten. Du kan lige se øjnene der. Jeg kan godt lide de her Pokémon'erne, de er bare lidt, de ser lidt døbe ud alle sammen. Det er meget døbe ud. Okay, altså det var sådan, mappet, det i slutningen var det lidt mere det trolleyscape vi kender, frem fra i starten. For i starten var sådan, det var bare lidt mere noget parkour-agtigt sej. Det synes jeg er voldsomt, det der Isko. Hvor er du død? Ja, det kan jeg. Det synes jeg, der er voldsomt. Spawner jeg så her? Nå, okay, jeg spawner selvfølgelig her, okay. Der vil jeg lige have revenge her.
Er der ikke nogen rockets i? Det er selvfølgelig, det er lige meget. Klar på at lige no-scope dig, Esker. Klar? Jeg skal lige... Skal jeg være der? Er du klar? Gør lige op på Onyx her, og så no-scope. Kan jeg komme op på Onyx? Det kan jeg godt. Er du klar? Hvor er du henne? Ja. Hvor er du henne? Er du nede under, så jeg ikke kan ramme dig? Åh, der. Nej, det er det, jeg Ray Rice, hvor fanden er du henne? Det er du aldrig. Er du gået tilbage? Hvor fanden er du henne? Hvor er du bag en lama? Nej. Ej, det var så tæt på! Jeg kan skud i. Nej! Nu er nemmere at ramme med den der. Oh my god. And the troll continues. Vi skår. Ah, nej. Hvor sjovt, du stod tættere på døren. Lol. Mange rockets har du? Jeg er nødt til at. Præcis, vi har det ikke nogen. Ja, jeg tror bare, vi holder på den, Isco. Au. Nummer. Okay, jeg lader. Godt. Vi ikke klikker ikke hinanden, men også. Godt. Vær nok. Don't. Kan du nakke spæk til? Jeg synes, det er noget.